Her er vi på vej fra byen og runder rundkørslen i en drabelig fart og ind i gården. Der ser vi HPK pottemageri og indtil på flere sprog. Der er jeg på vej op til min far, som sidder og slikker solskin på den anden side af huset. Der ser vi rundkørslen. Gamle dag, da der virkelig var trafik ved Rødled. Det er rokampagnen. Der er en mand, der okser op ad vejen. Her er indgangen til vores udsalg. Butik, det er et meget fornemt ord. Det er faktisk kun et udsalg. Og der står der pottemageri og tøpferej, potteri på tysk og engelsk. Der ser man facaden udadtil mod Præstø. Der står Leverfabrik, som var betegnelsen for den for mange år siden. Den blev grundlagt i 1888 af min farfar. Og Leverfabrik, som står der, er det samme, som blev skrevet. Det er det gamle skilt, som var i Præstø by og var dernede i 9 år. Endnu et glip af den meget pulveriserende trafik. Der ser man hele pottemageriet, skorstenen for enden. Der er åben. Der er fuglehuse, en god salgsvare. Der er omme på den anden side af huset, hvor der bliver soltørret. Det bliver brugt, når vejret tillader det hele sommeren igennem. Det er fuglehuse, som vi så færdige omme på den anden side af huset. Dunke og nogle klukflasker, der ligger om bagtil. De er begittet med en hvid begitlære. De bliver gule. Der ser det ud til regn. Så er det bare om at få sine ting ind igen. Og det skal samtidig gå meget hurtigt. Hvis der er nogle store, tunge dråber på vej, så er det ikke heldigt. Specielt ikke for de begittede ting. Da begitlæret, det regner af med det samme. Det der, det er nogle æggebæger. Det skal ind til den anden side, ind i lerhuset. Så er min far ved at gå i krig igen. Nu sætter han sin klump lige på skiven. Centrerer den. Trykker sin bund godt ud. Og trækker op efter. Det her, det skal være en dunk. Læg mærke til hændernes bevægelse. Han havde en meget sikker hånd om, så det han var en ældre mand på det tidspunkt. Nu skal vi lægge mærke til den dunk. Hvor pænt han får den formet. Uden nogen afdrejning af noget som helst, så står den meget smukt. Han var meget generet af det stærke lys, der var på. På det tidspunkt, hvor han drejede den dunk, der var far vel 81-82 år. Nu skal vi se, nu skal den indad fra oven. Den vil altid blive lidt ujævn fra oven, sådan en dunk. Når man skyder det op efter, så vil der jo altid komme ujævnheder, men det tager man af med en sidling eller en skærtråd for oven af den. Nu skal vi lægge mærke til den der dunks afslutning. Han lavede nogle meget elegant dunk, min far. Han var en meget dygtig drejer. Han var skuemester i 35 år for Dansk Potmagermesterforening. Så han har set nogle potter blive drejet op, og nogle nervøse lærlinge, der skulle blive til svende. Nu skal vi lige virkelig lægge mærke til den afslutning på den tud, den dunk, den får. Den har nemlig en meget elegant
afslutning, finish, som man siger. Den bliver svampet af med en svamp. Så bliver den skåret af med en skærtråd. Og sat hen på brættet. Så der står den nu natten over. Så næste dag, der er den læderhård. Nu er min far ved at ælte til en hank. Der er det om at få noget tilpas. Ja, det skal være mellemhårdt ler, man bruger til hanken. Det må ikke være for blødt og ej heller for hårdt. For hanken skal kunne stå i sig selv på sådan en dunk. Der kan man ikke sætte nogen pind under eller lignende. Det far han gør der, det hedder at beviske. Det vil sige, man glatter den i bunden og stempler den. Og så trækker man hanken, det vil sige, man ælter leret ud, eller malker det, må man hellere sige, for det er jo faktisk noget lignende som at malke en ko med fugtige hænder. Læg nu mærke til de der fine riller, der kommer i hver side på dunken, som kommer til at svare til dunkens afslutning. Altså sådan nogle små ting, det betyder meget for det harmoniske i sådan en ting. Hvis ikke man sørger for, at der er sådan forskellige små ting, der passer sammen, så vil helheden blive lidt plump i det. Men der vil I se altså dunkens tud og hankens form. Det passer godt sammen. Han kælede meget for sin hank. Meget karakteristisk for fars ting, det er den der finger, han sætter i nede for neden. Det brugte han sin lillefinger til i afslutningen af dunken. Det er ren reklame. HPK Præstø Danmark. Der er min far ved at beviske en lige op og ned dunk. Der er lavet de buttede dunke og de dunke, der var lige op og ned på siderne. Den bliver også gjort pæn i bunden, bevisket og slået op i bunden, fordi ellers vil dunken jo stå og vippe på et midterpunkt. Men han kælede meget på sine ting. Så bliver den stemplet, og der har vi en hel menageri af dunke stående der. Meget flot syn. Så er min far i krig igen med en klump. Det er vist nok en barselsspand, der skal drejes op her. Ja, det ser man tydeligt for oven, der bliver lagt ler nok til en fals. Det bliver nu en fedtkrog i stedet for. De ligner hinanden meget i form. Det er en fedtkrog, som i gamle dage man brugt til at smelte sit fedt i og sætte omvendt på sit køkkengulv. Det der, det er en kageform, hvor man drejer klumpen ud og lader en klump være i midten, så man drejer op i sådan en selvstændig støssel, kan man godt kalde den. Det bliver drejet op selvstændigt for sig selv. Og den vil også altid blive ujævn i kanten. Men der skal være slip i sådan en form. Og bruger far sådan en træpind til at lave de der riller i siderne med. Den bliver brugt til at bage søsterkage i, eller anden kage. Den her vi ser her, det er en kaffejomfru
Den blev brugt i gamle dage til at stå på sit komfur, hvor man brugte den til at hælde alle sine kafferester op i. Læg mærke til den karakteristiske tud, den har. Den blev trukket langt nedefra. Det var en meget karakteristisk ting herfra. Det vil sige, altså det er min farfar, der har taget den med fra sin lærermester i Skotterup, hvor det er en østrigsk model. Det er låget, der bliver drejet der. Det her, det er hanke, der skal sættes på fedtkrukken, og de er meget karakteristiske, de hank. De bliver trukket fra krukkens kant for oven. Det er faktisk en af de få ting, hvor man virkelig trækker en hang fra kanten af krukken af. Ellers er de normalt hankene, de sidder nede på buen af krukken. Så spæltede man sit fedt i den, og så blev den sat omvendt på sit kældergulv eller køkkengulv. Pæne hanke. Det er en hang til en vandøse, hvor at det er en af de få ting også, der bliver trukket fra kandens kant. Det er kaffeovnen, som skal sættes hang på. Husmoren brugte det også, det kaffe, der stod i kaffeovnen, til at smøre på sit franskbrød. Inden hun satte det i ovnen, så blev det meget lækkert brunt, når det tog ud af sit komfur, hvor hun bagte i altid. Det er også karakteristisk, min far satte sine fingre ind i forneden. Det er låget, der skal drejes. Det bliver først afdrejet i en rund top. Så bliver der slået en lille klump ler på selve låget og drejet en lille skål op. Og når den skål, den var drejet op, de riller, de kommer i, for at man bedre leret kan fæstne sig ved den. Det er for at slå klumpen tilpas lige i bunden, hvor den bliver sat på, ellers kommer der luft ind under. Og så bliver der drejet en lille skål. Det var meget karakteristisk for de kaffejomfruer, man havde her på stedet. Der var sådan en Napoleonshat, der blev lavet ovenpå. Derefter satte man et lille næb på, som skulle dække over kandens tud. Så der ikke kunne komme fluer og lignende ned i den kaffe, der eventuelt stod på komfuret. Det er afdrejning af kageformen. Det er nærmest for at få en ens bundtykkelse, man tager det der af. Ellers vil den jo være for tyk lige svinget på selve den stødsel, der går op indvendigt. Nu skal vi til at grundmale. Det er pibeler, som kommer op. Det er meget karakteristisk for vandøsen. På hangen, der får den så nogle streger. Og så bliver der lavet sådan en krusedulle med lidt slyngninger for neden. Og så bliver der lavet sådan 2 vandrette streger. Det er faktisk lægens symbol på godhed og trofasthed, så vidt jeg ved. Men jeg tror, potmageren har været først med det. Det er en fedtkrukke, barselspand, kaffejomfru, vandøse, kageform, madkovs, natpotte, tulipankande, malerpotte og et dørslag på ben, og en spytbakke og en flødepotte. Så er vi i gang med drejningen igen. Og denne gang er det en barselspand, der bliver drejet op.
Det der, det er falsen, som låget kan ligge i. Barselsspanden blev brugt i ældre tid til at bringe mad fra bekendte til den barslende. Den er meget karakteristisk ved, at der går en hank fra kant til kant. Temmelig stor hank oven i købet. I gamle dage var den barslende faktisk prisgivet, fordi der var det utænkeligt, en mand kunne gå i køkkenet. Utænkeligt, fordi han havde aldrig lært det, og det var under hans værdighed. Så hvis ikke af fruens medsøstre, de kom med mad til ham, så fik hun ikke noget mad. Og den kunne jo holde sig varm i sådan en spand der. Nu bliver den sat hen på en gipsplade. Nu bliver der drejet et låg. Det er meget nødvendigt, at det bliver drejet den tilpas størrelse. At det kommer til at passe. Der bliver den afdrejet i bunden. Bevisket, stemplet. Og hanken trukket. Det var en temmelig lang hang, der skulle til der. Det, der var meget nødvendigt for sådan en hang, det var, at man fik godt med slikker på imellem hank og kruk, og så man kiler den, som nu ser min far gøre der. Disse kiler, de hjælper til, at man ikke får de overfladerevner, som normalt vil fremkomme ved sådan en hankpåsætning. Min far, han var meget omhyggelig med sine hank. Han glittede den godt bagefter med en pind, og glittede efter med sine fingre bagefter med en svamp. For der er ikke noget, der er værre, end at skal til at sælge en ting, der er en lille overfladerevne i. Disse overfladerevner, som faktisk ikke betyder spor, de ser ikke godt ud, og kunden tror altid, at hanken falder af. Det er afdrejning af låget til barselspotten. Det skulle helst være pænt rundt. På barselspotten, der blev sat en knop i midten. Den blev ikke lavet som vi så, at kaffejomfruen blev. Det er en almindelig rund knop, der sidder i midten på den. Der bliver også drejet nogle spiraler op eller riller op, fordi så sidder klumpen bedre fast. Man bruger til at dreje knoppen med. Så slår man den også gerne ned, så man får en flad side til at dreje det på. Og så bliver den drejet op, som man drejer en selvstændig ting op. Det vil sige bare, at den er ikke hul, denne her. Det bliver også svampet godt efter. Nu bliver den begittet med hvid begitning. Det er Westenwälderler, der er rørt op og sigtet. Det er først gennem en grov sigte, og så gennem en meget fin sigte. Det bedste, man kan sigte med, det er en florsigte til sidst. Nu bliver selve barselsspanden overhældt med det hvide pibelær. Der er en helligdag til den side. Nu skal vi have gjort kanten for neden lige. Så sætter man den op på sin drejeskive og lader den køre rundt og sætter en svamp under.
det er umuligt at slå det op på siderne, så det bliver helt lige, så skal man dyppe ned i en meget stor beholder. Det har man normalt ikke. Man har sådan et bølfad som det der til at begive i. Og de må være ikke så bløde, de må være godt læderhår, når man skal til den. Nu er min far i gang med hornet, og det er brune striber, der kommer. Og så kommer der en knop ind i midten af låget, og så kommer der en bølgelinje. Og der skal man sørge for, at den rammer. På krukkens hank, der kommer så nogle striber af grønt. Det er nu en meget lang færd, min far har i det horn der. På siderne, der kommer striber i brunt. Op langs med krukkens kant for oven, der hvor falsen er. Og så bliver der lavet nogle lige linjer i brunt. Og så bliver der trukket 2 bølgelinjer. Hvor er det også, hvor man skal passe på ved afslutningen af det at være vaks og få det til at ramme. En nydelig ting. Harmonisk. Igen bølgelinjen med det grønne horn. Det her, det er en barselspand til Ole Hansens førstefødte, Christian. Han havde regnet nøjagtigt tiden ud. Han skulle fødes til Sankt Hans, og det kom til at stemme. Dygtig mand. Og igen så vi det der tegn, som nu er lægens tegn. Her står 1975 på den anden side. Anders Hansen hed Ole Hansens barn, eller kom han til at hedde. Erling fik ikke nogen penge for at være på lav. Og så lavede de sådan nogle dyr til at sælge. Der kom temmelig mange mennesker for at se Trotmand arbejde. Så solgte lærlingene, så havde de lidt lommepenge. Nu er min far ved at elevere. Der skal bruges til at dreje nattergale af. Han laver først klumper, der er nogenlunde ens. Sætter sig op på sin skive. Og sætter klumpen lige. Den nattergal, den har for så vidt ikke noget med en nattergal at gøre andet end dens lyd er som nattergal, når man hælder vand i den. Det er en vandfløjte. Udseende, det er en ule. Den, der bliver lavet her på stedet, den har min farfar taget med fra sin lærermester, Pottemager Strohl, i Skotterop i Nordsjælland, hvor han temmelig sikkert har taget med fra Østrig. Han kom her til landet i 1853 og nedsatte sig i Roskilde nogle år, og så tog han til Skotterop. Så den bliver drejet op som en lille vase, buttet vase, som bliver afsluttet med en, hvad skal man sige, en krans for oven, som minder om dem, der sidder på de gamle dunke. Og så får den meget karakteristisk 2 klem, når min far han er færdig med at forme den. Nu bliver den svampet pænt efter med svampen. Så får den 2 buler foran. Og den minder jo langt fra om nattergal. Det er ulemotivet, som går igen den ene gang efter den anden med tingene sydfra. Der kom virkelig dygtige håndværkere herop dengang fra Sydtyskland og Østrig, som nedsatte sig, var svende her og nedsatte sig som mester senere. Så nu skal fløjten laves. Det er en meget bredsk affære, den.
Og den kan godt give mange grå hår i hovedet. Jeg kan huske min farfar, han havde sit fyr med det, og min far havde endnu mere end farfar havde. Og da begge herrer var ret temperamentsfyldte, så var det jo ikke just sprog for de mere præstlige, der skulle være i nærheden af den. Man rullede en stang ler ud og satte den på en rundstok ned i og dækkede til, og så satte man en spidspind ind i, trak begge dele ud igen, og så skulle den helst kunne fløjte. Det kan den faktisk i det her tilfælde. Der sagde min far for satan. Der er han ikke særlig glad der. Nu prøver han igen. Der kunne godt gå en hel dag, hvor man kun kunne lave en eller to fløjter. Så andre dage, der kunne man sprøjte 30-40 fløjter ud. Det er meget enkelt, men det er så vanskeligt. Det er pilefløjtprincippet. Så bliver stangen trukket ud igen. Og dengang kan den. Det ser meget, meget enkelt og simpelt ud. Men det er temmelig svært. Man skal være meget omhyggelig, og leret det skal have en ganske bestemt konsistens. Det må hverken være for tørt eller for blødt. Vi har skåret skarpt ned. Så har vi den læderhårde nattergal eller ule. Laver man et hul bag til, giver den slikker og fløjten ned i. Og den skal helst så langt ned som muligt, for der det er en vandfløjt, så skal man helst kunne, om så der er lidt vand i selve nattergalen, så skulle den helst kunne fløjte. Så bliver den glippet godt til. Der skal i hele taget kæles meget på sådan en nattergal. Den skal igennem mange processer, og så var det ikke altid det lykkes. Så ruller man en tynd stang ud. Det der, det skal være til de to horn, den har, og til næbbet. Så bliver hornene sat på, sat godt fast med stikker og trykket til. Og så kommer næbbet på. Det er jo sådan en slags ule. Næbbet er også lidt rovfuglagtigt, så det minder jo ikke meget om den blide nattergal, undtagen lyden. Så kommer der to øjne i. Men det var jo som nattergalen blev lavet her på stedet, og min farfar lavede det, og min far lavede det. Den er jo blevet lavet på 117 andre faconer, som høner og så meget andet. Så bliver den bevisket i bunden. Og stemplet. HPK. Nu skal den begits. Nu er den stået til, den er blevet godt læderhår. Selve fløjten nu. Fuglen var jo hård. Og der skal den hældes over med hvid begitning. Den får det, man kalder vådt i vådt. Der var der en helligdag, min far ikke fik med der. Bliver tørt af i bunden. Så har man et horn med grøn begitler og et horn med brun begitler, som vilkårligt bliver hældt ned over. Nu bliver det brun hældt på, det grønne var hældt på. Det danner sådan en marmoreret flade, når man lader det løbe ind i hinanden. Tager den lidt op og ned, så kan den blive særlig sjov og bliver sat hen. Så får den det brune horn, nogle pletter, som løber ud i det våde begitler. Det er derfor, det hedder vådt i vådt. Og så er det grønne horn, og så mixes det sådan ind i hinanden.
Når man ser det, så skulle man tro, det var meget vanskeligt, men det er meget, meget, meget enkelt. Så står der 2 gavtyve der. Prøver endnu en gang. Hælder over. Brun begitning. Fra horn af. Og grønt. Og der er den stående. Meget karakteristisk. Så står de til det knasende tørre. Så bliver de glaseret. Udvendigt, aldrig indvendigt. Det vil ødelægge for meget for fløjtelyden. Og så fløjter min far i den, og det lykkes. Her er min far ved at lave en lysskål. Det var så nogle flade tallerkener, der blev lavet, hvor I satte 3 skåle. Det er til de store bloklys. Det er temmelig brede fade, der blev lavet. Og min far, han sætter den nu hen på brættet. Der bruger han en fadeskinne, den der bræt, han har i sin højre hånd. Nu retter han lidt på den. Og jævner sin klump, hvad der er meget nødvendigt, fordi ellers så skal man bare til at rette de ujævnheder, som eventuelt sidder i bunden på den. Hvis I lægger mærke til det, så fars bevægelser med sine hænder, det er værd at lægge mærke til. Han har ikke en overflødig bevægelse i sin tag på sine potter. Det betyder umådeligt. Nu skal I se en afslutning. Den klump, den har altså været for stor. Og han bruger ikke skærtråd for at tage den af. Han tager den ganske simpelthen af med sin negl. Her skinner han efter med sin bueskin og glatter i kanten. Alle fars tag på potterne, de var nøje afstemt. Der var ikke en overflødig bevægelse, han gjorde med sine hænder. Det var krydset, der blev slået på skiven.